Jeg skriver sådan set ikke noveller. Noveller, det er noget med psykologiske skildringer, miljøskildringer og alle mulige ting, som jeg ikke interesserer mig for. Jeg fortæller historier, og de skal kunne fortælles hvor som helst, når som helst, i et larmende værtshus med musik og højlytte råb og slåskampe. Og der skal titlen være så god, at man kan gribe ud efter lytterne og hive dem hen til en og holde dem fast hele vejen. Det tager fra A til Z, fra begyndelse til den bitre slutning. Og det gør også, at der ikke er et ord, der må være overflødigt. Hvert ord er til for at bringe ind det nødvendige sted hen, ud fra fortællingens præmisser. Det er fortællinger. Det er, hvad en titel skal kunne gøre. Jeg har skrevet 16 af dem, og jeg håber, at jeg kan gribe ud efter jer og holde jer fast til den bitre ende.